Jeg har en god plan. Så kan jeg lige det. Hvad laver du? Du kommer for sent på arbejde. Du er 2 timer for sent. Jamen, der var en klovn, der var skrækket mig. Og jeg vågnede op. Det var mig. Du kom 2 timer for sent. Gå på arbejde nu. Ja. Jeg skal lige se fodboldkampen færdig, okay? Nej. Jamen, det er min yndlingshold. Og jamen. Det er sluttet for længst. Jamen. Du sov. Det blev 3-1 til FCK. Hele verden var det. Det blev 3-1 til FCK mod Esbjerg. Bare rolig. FCK vandt. Chef. Godt. Så du den? Ja. Jamen, chef, hvorfor den var lå og arbejdet, det kan jeg ikke helt huske. Lige ud. Okay. Se om lastbilen har strøm. Eller benzin, eller hvad fanden det nu hedder. Hvor der er givet benzin på den, chef? Jeg giver ikke benzin. Hvorfor det? Vi har ikke nogen benzintank her i byen. Sørg for, at min bil var over havet. Fordi jeg skulle sidde og snakke med dig. Kasser, der var ude af mit bil. Lad os gå. Jamen, hvad med alle kasserne? Se, de var ud af... Sæt dem op i vognen. Jeg tager 100 år, chef. Nu ligger du bare... Vil du have løn eller ej? Jeg vil have løn nu. Kasserne, de er blevet væk. Hvor er de blevet hen? Hvor er de blevet af? Chef? Er det klovne? Hold op med klovne. Du ved, jeg hader klovne. Det gør jeg jo også, chef. Især Annabelle. Hvad? Annabelle, jeg snakker med alt det der. Ring! Jeg ved, hvad er der? Du har ikke kommet i en dag. Er du en klovn? Nej, du har ikke været kommet i en dag. Nå, okay. Har du ligget og sovet i lastbilen? Jamen, der var en klovn, der ringer til mig. Mig? Igen? Nå, undskyld, chef. Jeg tror aldrig. Ikke mere klovnesnak. Okay. Lad os stoppe. Chef, Jeg har et arbejde til dig. Du bliver nødt til at leve med det her. Gå ind og være sælger. Der står kunder derinde, der er virkelig sure. Undskyld, chef. Gå ind til dem nu. Ja. Alfoen, han forstår intet. Han forstår ikke noget. Jeg skal ikke med ham. Han er alfoen. Jeg ved det ikke, hvad jeg gør. Jeg må skrive nogle ting ned, der virker. Jeg har prøvet så mange ting nu. Chef, de bliver sure på mig, og de går bare igen. Ja, så tag den. Jeg ved aldrig, om man nogensinde når sit mål. Du kan ikke passe på. Chef, der er ikke nogen, der kan lide mig. Go away, nu vi kommer til at sige. Du har ikke meningen, det går jeg bare ud af mig. Undskyld, det er ikke min skyld. Chef, hun tager mine kunder, hende der, du har skrevet op på væggen, hun tager mine kunder. Kan jeg ikke bare være konge i stedet for? Jo. Okay. Var det ondt, chef? Okay. Sander? Ja? Du har ikke arbejdet meget, vel? Derfor har jeg besluttet, du skal arbejde fuldtid et par uger. Et par dage, undskyld, hvis jeg er forkert. Et par dage, og så skal vi se, om jeg kan få dig til at arbejde meget. Så jeg skal overnatte her?
overnatte inde på mit kontor. Og sengen, du kan altid være frivillig inde på mit kontor. Okay, chef. Tak, chef. Det var let. Så fik du noget bonus. Nej, det var ikke ordentligt. Chef! Chef! Hjælp mig! Chef! Det brænder! Chef! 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 Skal du Hvad? Jeg har kun et hoved tilbage. Sådan der, så du lapper det igen. Jeg kom tilbage fra hospitalet. Det var ubehageligt. Jeg kom til at gå ind i en ovn, chef. Pizzaen var ikke ordentlig. Chef, fint der. The manager has put you back. Chef! Jeg kommer tilbage på arbejde. Det er bare roligt. Det er gode nyheder. Hey, lad være med at kok. Kig. Min skærm. Du skal være udbringer. Og pizzabokser. Der er 4 pizzaer og en Mountain... Nej, 3 pizzaer og en Mountain Dew. Okay, jeg Det kan du kommer, godt chef. Ja, chef. Ja, Mountain Juice. Sådan der. Så, chef. Chef, jeg skal aflevere 6 ting. Okay, chef. Chef. Jeg er heller ikke lige den bedste til at køre bil. Chef, skal du ikke ud og lave noget? Hvad er det, chef? Så for i dag, så kommer der ikke mere fra Work at a Pizza Place. Okay. Vi skal, jeg tror i næste episode, det her det er ikke spoiler, men vi får ikke lige at se. Nej, det siger jeg ikke noget om. Glem det. Nå, det var jeg synes det var en god og underholdende video, som det altid har været, og sidde ved Sander. Jeg synes det er sjovt at lave det her. Skal meget gerne skrive i kommentarer, vi skal blive ved. Ja. Så vi bare sige præcis. Okay, ja det er godt. Hej hej. Hej hej.